Man kan sige, jeg ved ikke alt om politik, men jeg ved i hvert fald, at vi ikke har fået skattelettelser i 2008, som du sagde, spørger. Men du har selvfølgelig nok tænkt på i år, tror jeg, eller den der er på vej. Nu får vi lige en spørg mere. Jeg har faktisk 2 spørgsmål, og det er, gider du ikke godt og så definere, hvad 40% fladskat er? Kan du give et eksempel på det? Så hvad mener du med en definition? Men du forklarer, vi bliver ved med at snakke om, I vil have med 40% fladskat. Kan du give et eksempel på, hvad det vil sige for almindelige lønarbejdere? Jamen det vi har regnet ud ved vores skattereform, vi har haft nogle kloge folk, der har lavet en beregning af vores skattereform, og det er også der, hvor vi fastholder, det er fuldfinansieret skattereform. Vi siger 40,6%. Jamen kan du... Maksimum, der er altså også nogen, der betaler under 40%. Her forleden, der mødte jeg en, der sagde, 40% i skat skal altså betale mere i skat. Og jeg betaler kun 38%. Der siger vi maksimum 40,6% i skat. Og det siger vi, fordi vi mener faktisk, det er det, der er nødvendigt for eksempelvis at få en overlæge til eksempelvis at arbejde 2 timer ekstra. Det er jo sådan i dag, hvis en overlæge, og vi har brug for læger, skal arbejde et par timer ekstra, så skal han i dag betale 3%. Der har jeg forstået, men jeg tænker på, kan du give et eksempel på en almindelig lønarbejder, hvad det vil så sige at have en 40% fladskat? Jamen det er jo sådan, at en skattereform kan aldrig være 100% retfærdig, men på længere sigt, og hvis du ser på det fra oven, så er det faktisk til alles fordel, at vi frigør flere hænder. Kan jeg ikke få et eksempel? Jamen, vil du have en beregning, altså? Jeg vil have et eksempel for en almindelig nede på jorden med. Så vi tjener 1 million. Ja, hvis du tjener 130 kroner i timen, ikke? 12.000 måske om 14, 17 og 18.000 om måneden. Ja, kan vi ikke tage et rundt beløb, så bliver det nemmere? Ja, 20.000 om måneden. Ja. Og hvad jamen, så er det, jeg siger, hvad er det, du mener? Kan du ikke definere, hvad 40% skat er? Giv en beregning på det. På en mand, en dame, der tjener 20.000 om måneden. Ja, okay. Ja, jamen det beder om at få en beregning. Altså, hvor meget betaler man i skat? Yes. Jamen, vi har ikke lavet en beregning i forhold til, om man, hvis man tæller nej, men du kommer alligevel stadig kunne give et eksempel. Jamen. Altså, er det fladskat fradrag, eller hvad er det, du mener med 40%? Jeg forstår slet ikke dit spørgsmål. Nå, er der andre, der forstår det? Nu må du så lige... Hvis det er, at folk ikke er enige med mig, ikke også, så kan de bare klappe i, og så kan de så komme selv herop, og så begynde at diskutere det. De skal ikke begynde at sidde og begynde at også skælde for, hvad der er for. Nå, okay, det er så... Men det du spørger om, det er mere end... Fordi vi kan nok finde nogen, der kan regne ud, hvad 40% af 20.000 er. Men det er ikke det, du spørger om, vel? Nej, jeg spørger om fladskat. Når man siger 40% fladskat, ja. Er det med fradrag? Eller hvad er det, at Lars han mener? Altså, er det før eller efter fradrag? Jamen, det er jo forkert. Jamen, det er forkert at kalde det fladskat. Det siger du selv. Nej, det er sgu da sagt. Nej, du har også. Nej, jeg har ikke sagt fladskat. Jeg har sagt... Det er lige meget. Nu har jeg givet spørgsmål, ikke? Og det er det været rent 40%, så har man talt om fladskat. Vi kan i Danmark ikke operere med begrebet fladskat. Det er derfor vores beregning siger 40,6% og ikke 40%. Hvad så dem, der så har 38? Det er maksimum 40%. Nå, max, okay. Så dem, der så har 38, de kommer jo så også til at betale og miste i forhold til... Du må ikke betale 40%. Men der i dag betaler 38%. Jeg har egentlig også... Jeg har 2 spørgsmål. Ja, vi får et andet spørgsmål på. Ja, det er med hensyn til nu med asylansøgernes børn. De har jo sådan set mange af dem 8-10 år i asylcentrene. Og nu begynder man at fokusere meget på børnene. Og så er mit spørgsmål, er det ikke egentlig også et lidt omsorgsvigt fra forældrene